Kære venner, samarbejdspartnere og kollegaer. Nu er det blevet den tid på året, hvor vi sender hinanden julehilsner. Og I skal selvfølgelig heller ikke snydes for min lille julehilsen. Jeg vil lige snakke lidt om mig selv først, og hvad jeg egentlig har nået i 2021. Jeg har nået en del videre end sidste år, da jeg sad på det her tidspunkt. Der har været nogle gode kollegaer og samarbejdspartnere til at hjælpe mig, til at give mig udfordringer, som jeg har sagt ja og nej til. Jeg respekterede mit nej, og jeg vil give jer et klap på skulderen for, og mig et klap på skulderen for. Og så er jeg blevet bedre i sociale sammenhænge. Jeg er der ikke helt endnu, men øver mig. Jeg bliver bedre og bedre. Og får flere og flere venner og bekendte, og bliver bedre til at snakke, uden at snakke for mig. Jeg lærer aldrig det der med ikke at snakke for mig. Sådan er det. Nu vil jeg snakke lidt om verdenssituationen. Jeg sagde sidste år ved den tid, at jeg håbede, at 2021 ville blive et forløsningsår. Det gjorde det også til dels. Med de 2 stik, ja nu 3 stik. Jeg har selv fået 2 stik, og vil meget gerne have det 3., 4., 5. stik, etc. Men jeg må jo vente. Og apropos vaccination, er der opstået en anden sygdom på nettet, der hedder udskamning. Hvor nogle af dem, der er vaccineret, ikke kan lide dem, der ikke er vaccineret. Der kan være mange grunde til, at man ikke er vaccineret, og det må man respektere. Det kan være psykisk sygdom, det kan være fysisk sygdom, etc. Det skal ikke blande mig i det personligt. Men samtidig vil jeg sige, når I så laver fake historier, der ikke er vaccineret, så bliver jeg også gal på jer. Jeg så jo helst, at alle blev vaccineret indtil ned til 5 år, så vi kunne opnå flokimmunitet. Men alle har jo et demokratisk valg, og vi lever i et frit samfund, så jeg må jo respektere, at der er nogen, der har andre holdninger end mig. Jeg vil bare blot sige, lad nu være med at kaste mudder på hinanden for begge lejre på de sociale medier. Det er også nemt. Sgu de dumme svin, vi ses. I skal ikke stå ansigt til ansigt med dem. I skal bare aldrig se dem. I kan ikke se deres ansigtsudtryk, om det rammer dem. Så derfor, venner, vær nu sød på de virtuelle videoer næste år, og næste år igen, og så videre, og pas bedre på hinanden og skrive pænere. For som Clement Kjærsgaard siger, dem I er mest uenige med, taler I pænest til. Tak. Så håber jeg, at vi i 2022 kommer coronaen til livs, så det måske bare bliver en samfundskritisk ting, ligesom influenza og andre sæsonsygdomme, som vi må lære at leve med. Ja, der ikke dør så mange af dem i utid. Og heller ikke nogen, der får så forfærdeligt forløb, som de gør nu. Det var så lidt om verdenssituationen og den løftede pegefinger. Nu vil jeg gerne sige, at jeg glæder mig enormt meget til jul i år. Det gjorde jeg også sidste år, men jeg blev enormt skuffet. Så i år tager jeg revanche og tager til Løgstør Parkhotel i Nordjylland i julen. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg plejer altid at kunne snakke med nogen, der er ude i en Prag eller højskole, eller hvad jeg er i julen. Det er en dobbeltlæggerbus, så der er chance for, at det bliver noget i år. Så jeg kaster mit lot dering i og håber på, at det bliver noget. Men jeg køber nu alligevel en lille flæskesteg, jeg har liggende i fryseren, som jeg håber, jeg skal spise mellem jul og nytår, og ikke juleaften. Og apropos jul, så vil jeg ønske alle kollegaer, venner og samarbejdspartnere en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Pas nu godt på hinanden derude.